Kære Torben, tillykke med de 60 år. For os to, Nina og Frank. Vi har kigget i vores billedarkiver og har fundet dejlige billedminder frem fra fester, ferier og livet i haven. Håber, at der må komme rigtig mange nye billeder til i fremtiden. Og du skal vide, at vi sætter begge to meget stor pris på vores venskab. Vi håber, at du vil nyde din fest og er sikker på, at du har valgt noget dejlig musik med Bo Kaspers orkester til senere.